Vi har gjort brug af Leicas rigløsninger til vores rammemaskiner, som er et maskinstyringssystem, så vi har kunnet sætte pælen af. Det har givet os nogle ret store fordele i Tyskland, hvor vi har haft op til 3 rigge kørende. Og det betyder, kan man sige, at de har kunnet arbejde selv, uden at vi nødvendigvis har kunnet stå der og har kunnet hjælpe os den vej igennem. Wir sind hier in Berlin oder kurz außerhalb Berlin an Dreieck Pankow, an der Autobahn Dreieck Pankow. Hier kreuzt die Autobahn A114 und die A110. Wir arbeiten hier mit einem Leica-System in den Rahmenmaschinen. Hier rahmen wir ungefähr 3500 Pfähle, die Tragfähigkeit des Bodens zu verbessern, weil hier sehr weiche Bodenschichten sind. Ja, Vorteil ist, dass wir slipper for at skal have landmåler ud, når vi hver dag. Så er det rart, at vi selv kan korrigere os ind på pælene. Det gør altså en hurtigere arbejdsgang, kan man sige. Jamen førhen der var vi afhængige af, at vi havde en formand på pladsen, der løbende satte afsætning af til os, hvis vi kørte et sted, hvor det var blødt. For hvis vi satte en pæl, så ville naboafsætningen nemlig rykke sig på grund af tryk fra den anden pæl af. Fordelen ved produktet det er, at vi fra Danmark kan lægge rådataet ind på maskinen, og så kan maskinføreren uden videre i Tyskland trække dataen ned og anvende den data, som er blevet lagt ind fra Danmark. Vi kan arbejde mere effektivt. Hvis vi går i stå et sted, så kan vi hurtigt rykke til et andet sted. Vi ser helt klart store muligheder i det her produkt, og er glade for det samarbejde, vi har med Leica, og vil også udvikle produktet fremadrettet med Leica.